Jeg står foran vores pansrede bæltebjergningskøretøj. Det er en Visent bjergningsvogn. Den er bygget op på en, som en modificeret eller en opdateret udgave af den gamle Leopard Berger bjergningskampvogn. Det vil altså sige, at det er et Leopard 1 undervogn bygget op som en bjergningsvogn. Det er altså en 37 liters V10 motor, der ligger i den her, så det er en ordentlig kværn, om man så må sige. Og den yder, som den er i den konfiguration, vi har nu, omkring 860 hestekræfter. Det kan alt undtagen lave kaffe under vand, men derudover så er det jo et bjergningskøretøj, så det kan trække med en hel masse kræfter. Se herude foran, der har vi vores hovedspilswire, og det er en kraftig sag på godt og vel 36 mm i tykkelse. Der har vi en trækkraft på 35 tons, men vi har også 90 meter wire, hvor de 80 skal komme ud fra bilen, så vi kan nå ned til en havarist og trække i ham med 35 tons. Hvis det så ikke er nok, så har vi en kasteblok, som der ligger en herovre. Hvor vi kan trække, vi kan lægge wiren rundt om, og på den måde kan vi lave en reelt en gearing, hvor vi sænker hastigheden til det halve, men vi trækker med dobbelt så meget. Så med en kasteblok kan vi trække 70 tons, hvor vi så kun kører halvt så hurtigt med spillet, og vi kan så også kun nå halvt så langt ud. Derudover har vi faktisk en kasteblok mere, vi kan sætte på, som endnu en gearing, hvor vi så er nede på en tredjedel hastighed med en tredobbelt trækkraft, altså 105 tons. Der bliver begrænsningen så lige pludselig, hvor godt vi kan stå fast med bjergningsvognen. For hvis vi trækker med 105 tons, så er spørgsmålet, om vi kommer hen til det, der sidder fast, eller det, der sidder fast, kommer hen til os. Og for at hjælpe os til det, der har vi et støtteblad, eller en ankerspade. Og det er den, vi har herude foran. Den er kørt i jorden nu, som I kan se. Og det er den, der hjælper os med at stå fast. Det, der ofte vil være begrænsningen, er faktisk ikke vores trækkraft, men egentlig, om vi kan stå fast med det, der er nødvendigt. Men det er meget sjældent, at der er noget, der sidder fast med 105 tons. Her står jeg ved vores nye kampbjergningssystem. Det er altså en anordning, der gør det muligt for os at bjerge eller fjernbuksere et havareret køretøj under kamp eller kampføling. Altså i et miljø, hvor man måske ikke har lyst til at være på jorden overhovedet. Det er trekanten, vi har til at sidde her. En bukser-trekant. Den er, som I kan se, omvendt monteret af den trekant, der sidder på den havaristen, vi har prosset fast her. Men det er altså et system, hvor vi ved hjælp af et kamera monteret her på bilen og et kamera heroppe på det, vi kalder vores kampbjergningshoved. Ved hjælp af det hoved og et lille elspil, hvor wiren sidder her og selve spillet sidder op på dækket, som vi kan betjene inden fra bilen, der kan vi altså sænke den her trekant ned og hæve den igen for den sags skyld. Med de to kameraer kan vi sigte os ind på et havareret køretøj, og der kan vi simpelthen lægge trekanten her, eller hovedet heroppe på trekanten, kan vi ligge ned i anhængertrækket på et havareret køretøj, uden at der er nogen, der skal ud af bilen, uden der er nogen lure, der skal åbnes på hverken vores køretøj eller det havarerede køretøj, og vi kan slæbe det væk ud af en eventuel kampføling.